Husk boldene. Så laver vi en bold i. Er det 2? Ej, hvad har I gang? Så er det... Det får du se lige om lidt. Så er det 25 afspejlinger til der. Okay, Natalie! Er du klar? Hvad er det for en armbøjning, du tager, Lene? Vi må godt se det. Du tager armbøjninger. Misha, du skal sgu da ned. 4. Det var noget med mål. Du er bagud. Det er ikke noget røven på brystpartiet. 7. Er der ikke en gentleman, der er pyntet over brystet? 11. 12. Kom nu. Michelle. 15. Vi kan godt, hvis de ikke laver ny, så er de 5 laver andre. Okay, og så 16. 17. 18. Du er sådan svag. 20. Jeg vil hellere lave mavebøjning. Okay, hvor er du svag, Ja, hun er ikke det. Hvad sker der? Okay, du nåede kun til 20, Lene. Nej, men jeg har lige bare. Okay, vi tager de sidste 5. Helt ned, Lene. Helt ned. Nej! 4. 5. Okay. Er I klar nu? Du mangler noget, Misha. Du mangler i hvert fald 5. Nej, jo, det gør du. Gør fandme ikke, men jeg tog bare hurtigt. Nu skal I ikke udlægge TM's image, vel?